say they gonna beat them Saints? Who that? Velkommen til Videolog 4 for Andreas Heislet. Så blev der endelig tid til en videolog mere. Her i weekenden, der kørte vi hele vejen her fra Nashville i en lejet bil til New Orleans. Jeg sidder her i bilen sammen med Joachim, min mor og Sebastian, som sover lige nu. Vi er på vej til New Orleans for at opleve byen og se en fodboldkamp. Det bliver rigtig sjovt, og vi ruller hernede igennem efterårslandskabet, hvor lige nu minder det rigtig meget om Danmark, men det er Alabama, og det er en lang vej. Vi kører 8 timer i alt. Så New Orleans it is. Oh, when the Saints go marching in. Woo! Vildeste gospel, og det var fuldstændig crazy. Og så var vi senere den samme dag, søndagen, inde i Louisiana Superdome, som er en kæmpe stor sportsarena, hvor der er plads til 70.000 mennesker indendørs. Der spillede New Orleans Saints mod Pittsburgh Steelers, og det var en fuldstændig vanvittig oplevelse. Og for at gøre det svært for angrebet på udeholdet, så larmer vi rigtig meget, så de har svært ved at høre, hvad de siger. Vi var sådan rimelig stille og rolige, mens vi var der. Det gik ikke så. Det var mest de andre, der råbte. The fans were into it. You know, we struggled a little bit on possession downs because of it. There were times I was changing protections and guys couldn't even hear me. And I'm only 3-4 yards behind them, so it's a big difference. Who that say they're gonna beat them Saints? Who that say they're gonna beat them Saints? Who that? Det var fuldstændig vanvittigt. That's a problem. Still you say that she's the one. You start dancing. Now you're stopping. What exactly do you want? Vi skal til at masterere nu. Det vil sige, det hele er indspillet, det hele er mixet. Nu skal jeg mødes med producerne og ham, som skal sidde og masterere. Richie hedder han, det er også ham, der har mixet. I et eller andet studie her i byen. Og så går der faktisk bare et par dage, før at lyddelen er klar. Og nu begynder den svære del for mig, fordi at alt det her med lyd, det kan jeg godt finde ud af. Men hvordan får man så den CD, eller hvad det nu bliver til, nu må vi se. Skal det i det hele taget være en CD? Skal det bare være online download? Skal der være et fint, flot cover? Skal det være noget, jeg selv sidder og klipper klister? Det allersværeste, det er så, der kommer efter det, når man har det færdige produkt. For mig i hvert fald. Hvordan i alverden får jeg folk til at finde ud af, at nu har jeg lavet en CD, og nu er der, nu vil jeg gerne, at folk skal høre det. Nu vil jeg gerne ud og spille nogle koncerter. Det er det aller sværeste for mig at se. Det er fedt at være her. Jeg har 4 uger igen, inden jeg tager hjem til Danmark.
Men jeg må nok også sige, at jeg glæder mig til. Jeg glæder mig over, at det kun er 4 uger til jeg er hjemme. Jeg håber, I har det godt derhjemme. Jeg glæder mig til at se jer.